Hej, jeg hedder Hubert, og fra sted vil jeg gerne præsentere avnene fra Predator-serien fra mærket Libralors. Lad os komme i gang. Jeg vil i dag fokusere på en generel præsentation af de 3 typer AGN, der i øjeblikket er tilgængelige til salg fra Predator-serien. Vi taler her om Embryon Twisttail, om Embryon Shad og om Kraken Shad. Agnene er i øjeblikket tilgængelige i hele 9 farver, som vi har testet, hvilket sikrer, at I helt sikkert vil kunne fange aborrer og opnå virkelig gode resultater og meget mere. Derudover fås disse aggen også i størrelser fra 1,75 tommer op til 3 tommer. I Predator-serien har vi fokuseret så troværdigt som muligt på at efterligne det, som rovdyr lever af, nemlig små fisk og andre. Man må sige, at vi her har et godt tilbud, fordi vi i sådan en pakke finder fra 8 op til 12 af vores egenskaber. Det hele afhænger af, hvilken størrelse vi har brug for. Da vi har 9 farver, kan vi altid tilpasse os de forhold, der er over vandet, hvilket gør, at farver som Hot Orange og Hot Yellow vil være ideelle under forhold, hvor vi har ekstremt klart vand, og vi ønsker, at vores AGN skal være godt synlig. Farven 003 vil være ideel i forhold, hvor vandet er meget godt oplyst, og disse rovdyr er også forsigtige, men ved at se avnene i en så naturlig farve, vil de bestemt ikke kunne ignorere dem. I Predator-serien har vi anvendt et helt andet materiale, end hvad I kunne lære om i Troll-serien. Det er helt anderledes, men stadig flydende. Derudover er disse aggen gennemtrængt med fiskearoma, hvilket øger vores effektivitet ved vandet, så vi kan jage de mest dovne rovdyr, som ikke altid er villige til at spise. Men netop kombinationen af dette materiale med den perfekte bevægelse af fisken i forbindelse med traktoren er den ideelle opskrift på effektivt fiskeri. Predator-serien er utroligt alsidig. Vi kan rigge den på forskellige måder, såsom med en almindelig jig-hoved, men især også med en cheboratka, nedrig, jigrig eller andre metoder som dropshot eller sidekrog. De vil sikkert fungere godt under disse fisketure, og dermed kan vi altid tilpasse os rovdyrenes smag, såsom aborre. Selvom vi taler om 3 typer redskaber, må vi indrømme, at vi er klar til enhver fiskemetode. Hvad mener jeg med det? Kraken Shad er faktisk ideel, når vi også ønsker at fiske efter fisk med falde. Den slanke konstruktion gør det muligt at fange store aborrer effektivt, selv med den mest delikate belastning. Derimod giver Embryon Twisttail og Embryon Shad os mulighed for også at føre disse æg ind i et jævnt tempo, og dermed på en måde, der giver en mere naturlig præsentation af avnen. Især i embryonen skal vi her fremhæve den større udbuling omkring maven, hvilket gør, at denne AGN har en utrolig fed bevægelse til siden. Derudover forårsager denne hale faktisk virkelig meget uro, allerede under ensartet og langsom indspænding. Men den største konge af ensartet indspilning er Embryon Twisttail, som giver os mulighed for at fiske på den mest delikate måde ved meget langsom indspilning. Denne AGN arbejder allerede takket være netop denne hale, og derfor kan vi stille og roligt fiske i de forskellige steder, mens vi søger efter de virkelig kredsende, dovne aborrer. Og hvis vi taler om gedder eller sandart, kan jeg allerede her annoncere avnene, der kommer denne efterår, nemlig Kraken Shad, Embryon Shad og Embryon Twisttail i størrelser fra 4 til 8 tommer. Hvis I vil være opdateret med vores nyheder, skal I følge vores sociale medier, såsom Facebook, Instagram, YouTube, samt vores TikTok-konto, som jeg især varmt inviterer jer til at følge. Hvis I har brug for flere oplysninger, eller hvis I er nysgerrige på, hvad vi har i vente til jer, så besøg endelig vores hjemmeside www.libralurs.com, hvor I kan finde vores aktuelle katalog for sæsonerne 2024-2025. Her finder I også, ud over informationerne om avnene, måder at rigge dem op på, så I effektivt kan fange rovdyr. Vi ses i næste materiale.